samlet alle vi nordiske forsikringsidrætsvenner og hædre nogle af de ledere fra de andre lande og fra Danmark, som i årenes løb har gjort et stort arbejde, også for FIK. Og jeg vil i aften have den glæde at skulle udnævne 5 æresmedlemmer i FIK. Til på vegne af den danske forsikringsbranche at få en stor fornøjelse at se så mange nordiske kolleger sammen om en fælles sag og økonomisk, men især måske også moralsk. Vi er meget glade for, at der er nogen, der vil påtage sig at arrangere et sådan arrangement. Nordisk samarbejde, nordisk. Vi skal være glade for, at der findes et arrangement som dette, og jeg skal heller ikke trætte jer med mere. Jeg synes, at vi før, at vi officielt åbner arrangementet, åbner det 19. nordiske forsikringsidrætsstævne, skulle udbringe et leve for et godt stævne. Derfor vil jeg bede jer alle sammen rejse jer op og udbringe et leve for et godt nordisk idrætsstævne. Det skal foregå ved 3 lange og 3 korte hurraer. Skal vi lade det 19. nordiske idrætsstævne længe leve og få et godt forløb? Hurra! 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 Det er rigtig gammelt, jeg tjener.
Thank you.